Jeg glemte den her i går i min cykel. Den skal vaskes, men den er mega cute. Der er en edderkop i den. Ej, jeg ved ikke, om I kan se det. Men der er en edderkop. En edderkop. Jeg ved ikke, om I kan se det. Ej, I kan godt se det. Nu er min brød klar. Jeg kunne godt have det på hele arbejdsmarkedet. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Vi ser den der underkop. Jeg har tænkt mig at lave en YouTube-video. Så skal jeg nok poste. En tur. Jeg rydder virkelig meget. Jeg har bare tænkt mig at lave en bold og så læse en bog. Mig og min mor. Mig og min far. Søster. Åh, for satan. Så YouTube. Jeg kan vel se. Og jeg har læst den på. Den er med på. Toilettet. Det er mega hyggeligt. Gangen. Og så har vi vores sko og jakker. Vasketøj. Sådan lidt forskellige ting. Og sådan trapper. Det er virkelig smukt. Vi ser. Wow. Bum. Jeg har altid mine sokker sådan der, når jeg er hjemme. Nå, jeg tror, de er klar nu.